Vi bruger Derbygum primært på grund af den grønne profil, de tilbyder os. Der er en stor del af vores kunder, især fra medicinalindustrien, som foretrækker dette produkt, fordi den har den profil, de ligesom søger. Og med de tendenser, der er i samfundet generelt omkring grønt byggeri og genbrugsmaterialer i den henseende, så har Derbygum en rigtig, rigtig god profil i forhold til at udføre de her job med deres produkter. Det betyder rigtig meget, at vi kan levere genanvendt tagpap. Der er et stigende efterspørgsel på grønnere byggematerialer, på mere bæredygtighed, både fra entreprenører, bygherrer, men også fra regeringen. Og det opfylder simpelthen de krav, der bliver stillet til byggematerialer. Ja, men den nye underpap, som Derbygum har udviklet, den opfører sig ligesom deres andre produkter ganske glimrende. Og den erfaring, vi har med det indtil videre, det er, at den både monteres lige så nemt som en almindelig underpap. Det adskiller sig primært på det store indhold af genanvendt materiale. Vi er oppe på 80%, hvor i dag ligger på 30%, så det er jo en væsentlig forøgelse i forhold til de nuværende eksisterende produkter. Det nye produkt er jo selvfølgelig testet på fabrikken i første omgang, og nu er vi kommet til den fase, der hedder, nu skal vi have det ud og ligge på tagene i henholdsvis Danmark og andre lande i Europa. Og det gør vi jo så i mindre skala, og i det her tilfælde så har DTU jo været venlige at lade os benytte deres tag til at teste på her. Og det er vi rigtig glade ved, at de vil indgå i det samarbejde.